Når du køber et flettesæt fra Temper Håndværk, så vil du have alle materialerne og en flettevejledning til den kurv, du har bestemt dig for. Denne her vejledning viser, hvordan man kan både flette en firkantet kurv uden hank og en med hank ud fra det samme sæt. På nær, at hvis man vælger at skal have en kurv med hank, så skal man købe en hank til. Og jeg vil gerne lige vise, hvad det er for to kurve, du kan få ud af det her flettesæt. Her er sådan en fin firkantet brødkurv med en meget flot og dekorativ bund. Og den anden er sådan en lille smart kurv her med en hank. Det første du skal gøre, når du får dit flettesæt åbnet, det er, at du skal skille materialerne ad. Se, der er forskellige her i, og tag og læg de forskellige slags i en i forskellige bunker, så det er meget nemmere at holde styr på, hvad der er hvad i opskriften. Og så starter du med at læse hele opskriften grundigt igennem. Læs den hele, sådan at der ikke er noget, du pludselig har glemt, når du kommer op til sidst. Nu vil vi lave en kurv med hank, og der skal vi klippe 6 stager af 60 cm og 8 stager af 50 cm i den 13 mm flade sjene. Og de er klippet her, og så er det en god idé at lægge den ene længde i en bunke, og den anden længde i en anden bunke. Her var 6, og her er så 8. Og de skal nu lægges i blød i lidt vand, sådan lige 5-10 minutter. Og så er vi lige straks klar. Når du tager dine sjener op af vandet, hvor de har lagt i blød, så er det en god idé lige at lægge dem i et viskestykke og tage det værste vand af dem. Her er de lange til den ene side, og de korte til den anden side. Nu skal man have fundet ud af, hvad der er ret side og hvad der er vrang side. Og den side, når du bøjer, der er helt glat, er ret siden. Og den side, der flosser lidt op, er vrang siden. På vrangsiden er det en god idé lige at sætte et lille blønsmærke, sådan at man ved, hvor midten er, og det gør man bare på alle stagerne. Nu tager vi så vores hank, og så tager vi de lange stager og lægger her med midtermærket her ud for. Og den første, den skal under. Og så skal vi have den næste over, og det var en kort, så den skal vi i hvert fald ikke have. Der var en, der kom forkert i byen. Lægger vi den næste over. Og den næste under. Og så lægger vi en over. Og fortsætter på den måde. Sådan. Så har vi 6 stager herover. Nu skal vi så have de korte stager på tværs her. Og de væves ind, så når de kommer under dem, som ligger under her, så at hver anden kommer over og under i ladesvævning, og midten af stagerne skal være ud fra midten af hanken. Og så tager vi ind på den anden side. Sørg for at midtermærkerne hele tiden er sådan, at stageenderne her bliver lige lange. Sådan. Nu fortsætter man så ud til begge sider, indtil man har alle stagerne i, og bunden den måler ca. 22 cm i længde.
Nu er alle stager vævet i her på hver side. Så kan man lige kontrollere, at den måler 22 cm, og man sørger for at fordele afstanden imellem stagerne, sådan at den er cirka lige stor alle steder. Så skal man have et pætterør og have lavet en krydsfletning her rundt om, og det pætterør skal også lige have været lagt i blød. Jeg har haft det her lagt cirka 5 minutter. Nu tørrer jeg den lige af igen, så den ikke er så våd. Og pætterøret, det lægger man dobbelt. Lige tager det ud her. Krydsfletningen skal holde bunden på plads, imens man fletter resten af kurven. Sådan. Lige lægge den dobbelt, og så starter jeg her omkring en stage, der ligger nederst her, og ikke aldrig helt ude ved et hjørne. Sådan. Og så tager jeg den forreste og går bag om den næste stage, sådan at de krydser her imellem. Tager den forreste og går bag om den næste stage. Og nu skal man huske, at hanken er også en form for stage, så der skal den også bag ved den. Se. Og så fortsætter man med hele tiden at tage den stage, der ligger foran, og kommer bag ved den næste. Når man kommer til hjørnet, så gør man bare som om, at der ikke sker noget mystisk. Se. Sørg for at få pætterøret helt ind, men lad være med at rykke den sådan helt ind. Den skal stadigvæk have den firkantede fason på den. Hele tiden forreste pætterør bag ved den næste, og så fortsætter vi hele vejen rundt om bunden her. Kommer vi igen til hanken, tager begge pætterør indvendigt, og så lægger det ene bagved her. Så er pætterøret krydset både her og der. Og så er vi snart rundt her. Så tager vi lige det tredje hjørne her. Lige tjekke, at den kommer helt ind her. Sådan. Så stopper man altid, når man kommer omkring den, man er startet ved. Så tager man sin syl og lige stikker ind her. Og stikker den ene pætterør ind ved den, man er startet ved. Og det næste pætterør ind i den næste stage. Sådan. Så klipper vi lige dem af cirka en centimeters længde. Så er bunden færdig. Så tager man alle stager og bøjer op i 90 grader, så de ved, hvor de skal hen ad nu hele vejen rundt her. Og de fire stager her i hjørnet, nu sætter man lige en klemme på. Sådan. Det hjælper til at holde fasonen, mens man nu skal flette kurvens sider. En klemme på igen. Sådan. Så er kurven færdig til, at der kan flettes sider.